Jeg så jeg godt i nat, igennem vores skov. Jeg sov ikke. Det var en skam. Vi skulle have været mere forsigtige. Det eneste, du skal gøre, det er at male en ko, så den kommer til at ligne Venus. Hmm. Særpræget job for en billedende kunstner. Hvorfor var du der en dame? Vi lader dig efter. Jeg ved så meget. Ja, tak. Det var det. Farvel. Jeg så hende lys levende med mine egne øjne. Du så ingenting. Slet ingenting. Hun havde hyacint med sig i tøjet. Ja, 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 ja. Kom med herind, mine ven. Det minder dig ikke at skyde sådan en lille kalve. Ser ikke den her. Det er jo den, de så gerne vil have til Berlin. Au! Give me a smile. I can keep all the while in my. Once again.